Her er TV Midtjylland. Se med, når Mark Bray pakker kufferten og drager ud for at se på oplevelser og seværdigheder i det midtjyske, nu i sommer i Midtjylland. Hej og rigtig hjertelig velkommen til det nye program her, der hedder Sommer i Midtjylland, hvor jeg tager ud og besøger en masse spændende ting, man kan opleve i løbet af sommeren. Og mit første stop, det er her i Dagbjerg, lige ude for Viborg, hvor jeg skal tale med Jakob og Ib og høre lidt om Dagbjerg Minilandsby. Allerførst, Ib, så vil jeg starte med at spørge dig, hvordan startede hele det her med Minilandsbyen i Dagbjerg? Det startede jo på den måde, fordi at vi købte de bygninger her, som var faldsfærdige dengang, og så var vores plan, at vi ville bygge to nye boliger ned mod vandet. Ja. Og de tænkte, og det kunne kommunen ikke give lov til, fordi vi lå i landzone. Og så var jeg snakket med borgermesteren, så sagde jeg, ved hvad, kan vi bygge store hus, så kan vi bygge små hus. Ja. Og så var det Dagbjerg Brand, så kom den idé med, at så byggede vi. Kom vi i gang med at bygge de små hus, og der var en 17-18 pensionister, som var klar med det samme til at gå i gang, og kommunen var klar til at lægge en lokale til rådighed her, som vi kunne benytte til deres, til vores byggeri. Ja. Og sådan var staten på Dagbjerg Minilandsby. Sådan. Så det er faktisk en mini-rekonstruktion af jeres landsby, kan man sige. Ja. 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 Nu nævner, Jacob, nu nævner I det her med branden i Dagbjerg. Ja. Det er efterhånden en gammel brand. Ja. Ja. Den er fra den 21. april 1791. Ja. Så det er et par dage siden. Ja. Og en af vores gode venner, han var ansat inde på Landsarkivet i Viborg. Og han kom så med matrikelskortet over byen fra det tidspunkt. Og på det tidspunkt, der var Dagbjerg by altså betydeligt større end Silkeborg. Ja, så Silkeborg har også været betydeligt, eller lidt mindre end den her i dag måske. Ja, altså, vi kan jo slet ikke måle os med Silkeborg i dag. Men det var en stor by. Hvor stor taler vi om i 1700? Jamen, vi har jo nok været tre eller fire gange så store som Silkeborg på det tidspunkt. Okay. Vi har jo hernede i Minilandsbyen, der har vi jo 150 hus. Ja. Hvis ikke de er til reparation. De første huse, de er sat ud i 1994, så det er jo 23 år siden. Ja. Og mange af dem har vi jo haft inde til reparation for at vedligeholde dem. Ja. Jeg ved godt, vi overdækker en hel masse af dem om vinteren, men det kan ikke helt rigtig gøre det. Nej, du snakker om frostspringninger på kanten. Frostskader, ja. Ja, og med de der små mursten. Jeg ved ikke, om du nogensinde har været med til at lave vaniljekrans sammen med din mor. Jo. Så ved du, kender du også godt den der. Ja, lige præcis. Ja. Det er sådan en, vi bruger til at lave mursten på. Okay. Og lige sådan en tagsten. Ja. I mange år, der havde vi jo et kolossalt flot samarbejde med Lundgaards Teglværk hernede i Storholm. Den er jo desværre lukket. Men nu har vi fået et rigtig flot, godt samarbejde med Højslev Teglværk. Laver de så små tegl til jer? Vi laver dem selv, ja. Og når de så er tørret, så kommer de til Højslev Teglværk, og så bliver de brændt deroppe. Ej, hvor hyggeligt, ja. Okay. Jamen, det er simpelthen det, godt. Det er både tegl og mursten, eller? Ja. Ja, men dem sidder I simpelthen i hånden laver alle murstenene? Nej, vi har den der kødhakker. Nå, ja, I sidder selv og laver hver enkelt. Altså, det er ikke noget, der er kommet på en maskine og alt muligt. I sørger selv for, at I alle sammen er lavet. Ja. Ja, hold da op. Jamen altså, på nuværende tidspunkt, der har vi lavet det i over 1,4 millioner mursten. Okay. Hvis vi kigger på kirken herover, så er der brugt ca. 18.000 mursten til den. Ja. Jeg ved ikke, hvor lang tid det har taget, men det har taget over 2 år at bygge den. Okay. Det er jo også en af de større bygninger, eller mere kompliceret bygning, kan man sige. Ja. Hvor lang tid tager det almindeligvis at bygge sådan et helt almindeligt stuehus der, måske? Det kommer an på, hvem der sidder og murer. Ja.
Der er nogen, der er hurtigere til den anden. Og så har vi nogle i særdeleshed der, hvor der er bindingsværk i. Det tager længere tid, ja. Fordi det skal bare passe deropad. Der har vi sådan en dygtig tømmer, vi har fået med. Han er så god til at lave de bindingsværk, og så omhyggelig med det arbejde, han laver. Og så det, ja. Det er ikke en ting, der går over til tilfælde det her. Det er en pensioneret tømmer i gruppen. Ja, en pensioneret tømmer. Og det er da en... Ja, han har været med i 4 år nu her. Ja. Og han kommer her fra Grønhøj hver eneste tirsdag nede på Søgehus nede i Stoholm, så har han været dernede. Ja. Det er pænt gjort af ham. Ja, det er da flot. Ja. Nu snakker du det der med tirsdag, der samles I simpelthen hver uge. Ja. Og det er en gruppe primært pensionister, eller? Ja, vi er pensionister alle sammen. Ja. Vi har stadigvæk 2 personer, helt fra begyndelsen af. Okay. Ja. Den ene, hun er, det er en kvinde. Hun er tidligere folkeskolelærer. Ja. Og så har vi en tidligere, den anden, han er tidligere landmand. Men de tropper troligt op. Ja. Og det er simpelthen luksus. Ja. Fordi så de der tirsdag formiddag, så får vi jo lejlighed til at hyggesnak. Og vi får lejlighed til at drøfte verdenssituationen personer imellem. Ja. Og vi er jo, der er tømmer, der er murer, der er folkeskolelærer, der er landmænd, og der er, hvor er vente egentlig? Købmænd. Jeg er købmænd. Ja, det er også købmænd. Vi har alle kategorier. Alle kategorier, og ja. Alle er velkommen. Arne, hvad er han? Han er jo også sådan... Nu klipper jeg lidt i, så har vi jo en, der kommer op på præge hjemme der, og så han kommer der 9:30, når han er færdig, men så får han lov til at gå dernede en tur af, og så sådan noget, og hygge sig også, og deltage i, og lave lidt, hvad han kan, og sådan noget. Det er også det, der drejer sig om med os, og det er også samvær. Ja, ja. Det er ikke hårdt arbejde fra start til slut, det er at gå til og fra, og noget, det sociale, og ja, det er det, vi satser på. Ja. Og så de bygninger, vi skal restaurere på nuværende tidspunkt, jamen, tager det 2 måneder, eller tager det 4 måneder, eller tager det 1/2 år, fuldstændig ligegyldigt. Ja. Ja. Og så er det noget, der har nøgler af, og så går de bare dernede midt i ugen, hvis de er nede og laver noget, så går de bare selv ned og foretager dem. Ja. Og hvis Jacob, han har jo også en nøgle dernede til, så kan han jo gå ned og lave lidt der. Vi har skolelæreren, hun er nede og male. Så går hun ned og maler en hus og sådan noget, og sokler og sådan noget. Det gør hun tit. Så har man noget, hver især har vi en foretrukken aktivitet, eller en spidskompetence. Ja. Er der forskellige hus i gang samtidig? Er der så en, der er sådan, kan man sige, anfører eller sjakbajs på huset, eller det? Nej. Nej? Nej. Det er der ikke. Det er mere, hvad har du lyst til? Ja. Og der er nogen, og for mit vedkommende, jeg har det bedst med at sidde lige så stille og lave de der ned til stråtaget. Der er der også nok at se, det kunne jeg forestille mig. Ja, vi kan sørge om ikke når at lave ned nok i forhold til det, de kan bruge. Okay. Vi skal jo bruge rigtig mange til sådan et hus. Nu rejser vi rundt og besøger hinanden. Mine landsby imellem og by imellem. Vi besøger hinanden, vi kender hinanden. Ja. Hvor de bygger han og sådan noget. Det var en gang i Aalborg, der var jeg så... Der var jeg både direktør og det hele på, og sådan noget. Så skulle vi holde en foredrag, og jeg skulle op og holde en foredrag om det. Vi får 2 sager her, og det var, jeg siger, hvad? I Dagbjerg, ja, vi er kun indianere. Der er ingen høvninger. Nej. Vi hører efter hinanden og gør efter hinanden, selvom jeg er stor som lidt ledet af du nær. Ja, ja. Og de ting der, så er vi kun indianere. Ja. Det er fælles projekt, det her. Ja. Ja. Der er ingen der formand eller forskellige ting, jeg også lover, at vi lytter til hinanden og så tænker, er så galt, og så er vi nødt til at se, vi var nu skal vi så. Ja, vi er jo voksne mennesker lige så. Ja, ja. Ja. Men er I så heldige, at så er der en bred vifte, eller er der en ting, som når der er ingen, der gider? Så er man jo lidt på den, hvis der ikke er man gider at lave tegl, eller der gider at lave. Nej, det føler vi ikke. Nej. Nu har teglværket jo holdt lukket her en stykke tid. Ja.
Vi er så heldige, at vi kan få ler fra Højslev Teglværk. Ja. Og vi kan få vores mursten og lige sådan vores teglsten, tagsten, brændt op på teglværket. De kommer bare med igennem ovnen, ligesom det alt er deres egen. Og når vores lille murstensmaskine, eller tagstensmaskine, den går i gang, ja, så er interessen vagt. Ja. Så stemler folk derhen. Nu skal vi se, når jeg havde nede sagt vaniljekransen, den kommer ud af pølsehornet. Ja. Så nej. Det er der ikke. Vi har et pensionistklub, der kommer ned. Vi har jævnen op og struer, der kommer af os og sådan noget. Så tager de deres kaffe med, og så har vi en lang bur, ligesom det her. Så ryger vi den, og så kan de sidde og drikke deres kaffe og kage, hvad de har med der. Og de kommer lige på værkstedet? Ja, på vores værksted. Ja, okay. Så ryger vi bare væk der, og så ser de der og hygger dem. Ja. De kommer jævne, der kommer også andre skolebørn ned til vores skoleklasser. Ned og sidde til os og sådan noget. Det er, og vi ved, så mange der kommer nede på værkstedet. Vi er så glade, når det kommer noget. Ja. Vi hygger dem, dem der er nede på værkstedet, når det kommer noget og besøger os. Ja. Det er noget, de siger op til. Ja. Og de er også siger op til, at I kom i dag. Også, når, Det er dejligt. Det er ja. Nu siger du, nu siger du det med, nu har I været i Aalborg for eksempel. Udveksler man også teknikker og fremgangsmåder og sådan noget? Ja, det gør vi. Ja. Sidste år vi at besøge Thisted. Ja. Mine bygger op i Tisdag, og der fik vi det også erfaren. Vi bytter med hinanden, og, sådan og de kommer og besøger os, hvor vi bytter noget, vi kan. Ja. Vi lærer noget, vi kommer rundt til hinanden og ser, for det er holdbarheden i husen af os. Hvordan vi får det til at holde noget længere af os. Ja, nogle tips og tricks. Så vi undgår alle de der reparationer på vores hus. Og der ser vi jo efter forskellige ting, og vi gør jo. Ja. Det er jeres mål, kan man sige. Det er det der med at genskabe Dagbjerg i en bestemt periode i historien. Hvad med de andre landsbyer? Er det de andre steder i Aalborg og Thisted og noget? Er det, hvad kører de? Er det også at genskabe landsbyer eller kendte huse? Vi har jo kun to landsbyer, mine landsbyer i Danmark. Okay. Og det er den i Frøstrup og den i Dagbjerg. Det er de byer. Okay. Det har de mere købsteder. Ja. Ja, de har jo deres bygning, de kan se på. Det har vi jo her. Nej, nej. Det er så gammelt det her. Og så vi har kun de beskrivelser af, som vi har at gå ud fra, hvor store de var. Og så er det mærkeligt, at de er så store, de bygninger her nede. Så sådan. Dengang, der var Dagbjerg, der var mejeri her omkring. Ja. I sådan, fordi at de havde jo kalken og tørven, også og tørvemos og sådan, de går ved. Og derfor var det så store. Det var lige fra Hermann, der var her omkring. Okay. Selvom det var et feste under halv hovedgård. Ja. Ja. Det er ikke så mange år siden, der skulle bygges en ny konfirmandstue herhen, altså ved kirken. Ja, eller hernede ved præstegården. Ja. Da folkene lige så begyndte at grave ud for at anlægge sokkel, så stødte de på rester af havneanlæg. Havneanlæg? Ja. Ja? Herinde. Og det, nu har jeg er gammel årmand. Ja? Her i Fjends Kommune. Og med det terræn herfra, og så helt til Jarbæk Fjord, så er det 100% sikkert, at Jarbæk Fjord har gået herind. Og så taget i betragtning af, at vi skriver 1791, så har de jo kunnet transportere mange flere kilo kalk på en pram. Altså de simpelthen har pramdrager, boende, arbejdende, eller hvad tænker du på, transporterende? Noget i stil med det, de har haft nede på Gudenåen. Ja, ja, ja. Okay. Og når vi så ved, at Ribe Domkirke, den er bygget med kalk herfra. Ja. Ja, for der var et år, det er jo lige der omkring, der har været et boom af kirkebyggeri. Fortæl lige lidt om vores kalkbrænderi, vi har herovre. Ja, ja. Der, det er en lidt speciel bygning, der ikke helt det er, passer med. Den er meget speciel. Ja. Fordi kong Frederik den 6. Han var på besøg. Det er helt sikkert, det har været ud på en vildbane herude i kongens hus. Mm. Og så har han kommet her forbi.
Og der er vi altså desværre helt op i 1826. Ja. Men han har jo så kigget herop på skråningerne, der har det jo været 25-30 lille små kalkbrænderier. Og så har han tænkt, det er fandme ikke rationelt. Han har nok ikke sagt fandme. Det skal vi ikke sige, Jacob. Men altså, det var ikke rationelt. Nej. Så han udstedte et dekret, der skulle herhen, der skulle bygges et kongeligt privilegeret kalkbrænderi. Ja, ved I præcis, hvorhen han er? Altså, ja, ja. Bare den her vej, det er jo hen mod dig ved kalkgruppe. Ja. Ja. Jeg kan godt vise dig det. Ja. Og det er så tydeligt, hver eneste år, når marken herhen den bliver pløjet, så er der sådan en ottekant, der hvor kalkbrænderiet har stået. Kalkbrænderiet, kongeligt privilegeret kalkbrænderi. Ja. Ja. Den blev etableret der i 18. Ja. 1800 der og 26 år fra den 4. sæt der. Ja. Men den holdt kun i 30 år, så var en ruin. Fordi at det var meningen, at kongen her til at have registreret alt kalk, hvor det blev samlet op, hvad de skulle brænde. Mm. Så skulle han have en afgift på det der. Men de ville jo bruge dem der. De ville kun bruge det åbne bryd. Ja. Der. Hvor de selv kunne brænde jer kalk i, og så blev han saboteret, og så var en ruin efter 30 år. Ja. Så det var en kort levetid, kan man sige. Det var en kort levetid, ja, efter sådan en kæmpe bygning der. Ja, hvor høj er den egentlig? Den er utrolig høj. Den er omkring 18 meter. Ja. Ja. Det er den så heldigvis ikke herovre, kan man sige. Nej, det er så heldigvis. Hvad er det her størrelsesorden, den er? 1-10. 1-10, ja. Så den er ikke helt historisk korrekt, men det er så specielt en bygning, at den er i... Den har vi ikke kunnet der være. Nej, det kan jeg godt forstå. Den er fordi utrolig smuk. Den er, den hører til stedet her. Ja. Og den kunne vi ikke lade være med at lave. Nej, det kan jeg godt forstå. Og den har vi også været svært ved. Ikke alene er den høj og anderledes, den er også ottekant. Altså, ja. Der er meget, det kunne forstå, der er meget teknik i sådan en bygning. Jamen, det har taget os 2 år at bygge den. Ja. Og de murer, der har gået der, det var Bent Vind og lige sådan Jens Vad. Ja, de to bedste murer, der er den gang på den tid, der det bygget. På den tid, der byggede den. Og de gik virkelig og hyggede sig med den. Og skidt med den har taget 2 år at bygge. Ja. Der var vi så heldige med, at vi havde fået et fantastisk godt sted, hvor vi kunne bygge den hen. Det var nede ved Carl Søvsø. Ind i hans værksted. Hvordan? Tidligere værksted. Ja. Der kunne vi nemlig bakke en traktor ind med byggelift på. Ja. Og så tage den derfra. Nå ja, for det skal jo... Ja. Vi er jo afhængige af at have noget materiel. Ja, men de små bygninger, de er jo nemmere at få transporteret. Ja, men vi skal alligevel have traktor og byggelift på. Hvad vejer sådan en? Det tør jeg ikke. Ja, altså, jeg ved med 5-800 kilo. Det er lige for, at det er et vildt stuehus, jo. Det er tungere, man lige tror. Hvis vi har truks på vores traktor, så kan vi ikke sætte dem ud. Hold da op. Og nogle af de sidste, vi har sat ud, dem måtte vi stille an med planker, og så ruller under, rører under, og så rulle dem ud på plads. Ja. Fordi altså, håndkraft, der kan vi ikke, nej. Der kan vi simpelthen ikke gøre det. Nej. Men så når I har bygget, I bygger helt rundt, der er ikke nogen rigtige pauser, er det? Nej. Det er helt rundt. Ja. Der er ingen sommerferie. Der er ingen vinterferie. Vi holder lige til jul, når vi har fået vores julefrokost. Så holder vi ind til den første uge i januar. Så lægger vi ud igen. Ja. Der er ikke noget at rafle om. Nej. Altså, men det er jo fornøjelse, jo. Man glæder sig. Alle de minibyggere, vi har, de kommer, når de har overskud til det. Ja. Og så her om sommeren, så kan man jo... Der høster i frugten, kan man sige jo. Primært om sommeren, ikke? Jo. Med gæster og sådan noget. Ja. Heldigvis da. Ja. Fordi vi har jo noget med en 8,
10.000 gæster i løbet af året. Okay. Måske ikke lige herovre i min landsby, men så her i caféen i hvert fald. Ja, ja. Ja, jeg har en café til, og jeg har en lille kiosk med brugskunst. Eller ja. En lille butik, ja. Ja. Og det trækker mange mennesker, altså. Hold op, ja. Jeg har hørt, at julemanden bor ude i stedet og sover. Ja. Er det rigtigt? Kan du godt bekræfte rygtigt? Jo. Okay. Julemanden, han bor jo fast. Han kommer jo gerne her i november måned, tror jeg, ned til vores gamle møllehus. Og så lægger han jo op i sengen der, ja. Og så kommer børnene og vækker ham. Han er nemt for op. Det kan jeg fortælle mig. Han er godt nok trælser på vognen, da han er der. Men det lykkes jo gerne at få ham op. Også ja, så det håber vi også, at i december. Og han er fantastisk god til børnene, ham julemanden. Vi har ja. Noget til at gå der, og det er... Så der sker også lidt i vinterhalvåret der. Lige inden vi startede interviewet her, så sagde du også, at der kommer en bus fuld lige om lidt. Der kommer også busser løbende hele året rundt. Heldigvis da. Ja. Er det primært ældre eller skoleklasser, eller hvordan er det? Mange af dem, der kommer, det er jo pensionister-historie. Ja. Nu har vi en skoleklasse, der kommer nu her i på Løvstør, her på den 17. Okay. Og vi har skoleklasse, der kommer, men ja. Det er mest pensionister, vi har, ja. Det kommer. Og vi har jo museum, det tilhører også, hvor de kan gå ind og se. Ja, Landbrugsmuseum. Ja, vores Landbrugsmuseum. Ja. Med det værktøj, som vi brugte dengang til i deres landbrug. Ja. Og det har vi har en del bus. Vi har en god bestilling i år også med busser, det kommer. Ja. Og så må de selv have deres madpakke med, hvis de vil det. Og så drikke deres kaffe over ved minihuserne. Og så ja. Har to bord og bænk, der står derovre. Og så ser de derovre hyggende, hvis de køber billetter derovre. Det, så har de fri adgang over det hele. Ja. Så det er busturene, det er primært, busbesøgende, det er primært det ældre publikum. Det er ældre publikum. Hvad så med dem, der kommer i løbet af sommeren i egen bil? Er det mest familie, eller? Jo, det er rigtig mange familier. Ja. Og det er luksus. Ja, det hygger sig. Ja. Og så det der med mund til øre systemet. Ja. Så kommer der jo nogle andre familier. Vi skal lige op og se det der også. Ja. Det er simpelthen luksus. Ja. Vi har mange nordmænd, der kommer. Okay. Det er så mange, vi har rigtig mange nordmænd, der kommer og besøger os om sommeren her. Ja. Også tyske. Men det er mange nordmænd, okay. Der lægger os en besøg hernede omkring. Hvad, sidste år, der har vi en der helt fra Venezuela. Okay. Der kom en 4-5 stykker derovre fra, og vi skal også lige omkring og se vores byggeri hernede. Ja. Det var der skægt. Så I er verdenskendte? Ja, vi er jo over det hele. Ja. Er det også nogle af de frivillige fra værkstedet, der hjælper med at drive café og sådan noget her? Nej, også, om ikke lige caféen. Nej. Den står Ip for. Det er hans afdeling. Ja. Men når vi skal dække husene ned, så kommer der et par stykker ned fra værkstedet og hjælper os. Fordi Ip og mig kan ikke gøre det alene. Nej. For vind, der skal de afdække, siger du, for at undgå så vidt muligt skader. Frost. Ja. Frostskader. Ja. Hvordan bliver de afdækket så? Vi har simpelthen nogle store hytter, vi sætter over dem. Okay. Og så anker dem med nogle pløkker med jorden. Pløkker i jorden. Ja, ja. Og så når vi skal have dem afdækket igen, det gjorde vi her 1. april i år. Okay. Men vi skal jo have det hele samlet op på loftet herovre over bagved. Så det er lidt spændende lige for afdækket der i starten af april. Hvor meget der tager skade og sådan noget, eller hvad? Går man i løbet af vinteren og tænker, ud af frostvejret, går man så og tænker... At vi dækker husen ned efter efterårsferien, så dækker vi igen. Ja. Når efterårsferien den er sluttet, så dækker vi husene ned. Så er det... Men går man sådan i løbet? Sidder man i december og kigger på vejrudsigten og tænker, det er ikke godt for os hus til det her? Eller hvad kan I fornemme? Jo, det gør man da også. Hvis der kommer en storm og forskellige ting, så er man da nede og skal kigge. Ja, selvfølgelig. Man skal holde øje med det hele. Ja, det er klart. Det er også med vores vand hernede og hvad vi har. Men man skal holde opsyn med det hele. Ja. Vi har da jo et udsatsvar en gang. Der var en kæmpe storm. Der lå det 10 år bygning op ad vejen. De flød over det hele nu. Ja, hold da op. Ja.
oversvømmet sit havbjerg. Ja. Ja. Så tager de jo skære af huset, når de, det der overhovedet. Ja, selvfølgelig. Ja. Ja. Den møllehus, vi har dernede nu, ja. Der har været en, på et eller andet tidspunkt, så har der været en tredjedel mere. Okay. Om det har været ud over selve møllehjulet, eller det har været i den anden ende, det ved jeg ikke. Ja. Det har jeg ikke kunnet finde ud af. Men nu da vi lavet ombygningen for at kunne sætte møllehjulet på her, for vi har jo i mange år siddet mange mennesker udenfor, kigget op over mølledammen, og så sagt til hinanden, åh, hvor ville det altså være dejligt, hvis vi havde møllehjul på. Ja. Nu har vi fået det. Det har også kostet frivillig arbejdskraft i 3 måneder. Ja. Og vi måtte brække sokkelen ned i gavlen, fordi der var simpelthen så mange store kampesten derinde, i, hvor vi skulle lave klar til julet. Julet. Ja. Og vi måtte da have en rendegraver til at hjælpe os med at trække sten ud. Ja. Ud i vandløbet. Der står stadigvæk rester af egestammer fra tidligere møllehus. Okay. Tidligere vandmølle. Ja. Og vi har en til at stå inde i huset, eller to. En eller to til at stå inde i huset, som vi har taget op. Ja. Og det er sådan set attraktion, vi har fået mere til, når vi har fået til at ringe, at de vil også se vores møllehus. Ja. For der var vi så i TV MidtVest med den her ja. Møllehus her. Altså, de var de fulde os hernede, altså sådan noget. Og det er igen reaktion, alle de her, der har møllerier rundt omkring, de kommer og besøger os. Ja. Og så er vi også ude at besøge. Der vil ja, vi også ude at besøge ja. Igen, og sådan noget. Der får vi mere reaktion der til. Vi har folk, der kommer hver sommer, de sagde jo, hygger dem nede i vores møllehus dernede omkring. Det er fri daggang rundt omkring. Sådan en sommertradition der? Ja, så ja. Åbner vi om sommeren, når i den store turistsæson, så åbner vi døren, så kan folk sprit gå ind ja, og så se ja. Vores hus derinde. Hvis man nu sidder derhjemme og tænker, jeg skal en tur til Dagbjerg, min landsby, og til møllehuset, ja. Hvor kan man så finde mere information? Der har vi jo en forbindelse til det, der hedder. Jeg ved godt, det er internet. Ja. Turistinformationen. Visit Viborg. Ja. Der er en link til os. Okay. Og Facebook har jeg også noget på, har jeg lavet mig fortælle. Ja, Facebook. Men du kan også bare gå ind under Dagbjerg. Hvis du bare skriver Dagbjerg, okay, så kommer man kommer automatisk op, hvad der sker i Dagbjerg. Okay. Så går du og trykker der. Og så finder man Mindelandsbyen. Så finder du Mindelandsbyen der. Perfekt. Jeg håber, at folk derhjemme, de har fået lyst til at komme ud og besøge jer. Det håber vi da, ja. Ja, de er velkommen alle sammen. Det er en helt speciel oplevelse. Det synes jeg. Yep. Ellers så havde vi jo nok heller ikke brugt 25 år på. Nej, lige præcis. Og det bedste, synes jeg, det er, at det er lavet ud af hygge. Ved du, jeg vil sige tusind tak, Jakob og Ib, fordi I tog jer tid. Jamen tak for at og så vil jeg komme dig. Jeg ønsker god sommer, og så håber jeg, I får en fantastisk sæson her i Mildlandsbyen. Tak for. Jo, tak. Jeg håber, at I fik lyst til at komme ned og besøge Dagbjerg Mildlandsby. Hvis I er sikre på at kunne finde det, så skal I gå ind på enten Dagbjergs hjemmeside, eller Visit Viborgs hjemmeside. Tak fordi I så med. Vi ses på næste lørdag. Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske.